Velkommen til H3's bidrag til det her julearrangement. Vi har valgt at lave en chili-smagning af de her sorte eller røde sataner. De er stærke helvede til. Så vi har taget Zach med, der skal prøve at smage, og Nikolaj. Så hvis I er klar, så synes jeg bare, vi skal begive os ud i det. Vi starter lige med at dykke. Jeg brækker ud over det hele. Sikker? Nej, det tror jeg. Så stærkt var det altså. Det sviger kun lidt med. Så skulle til 2 i 40 minutter. Så? Skal man også spise det ind i? Ja, man spiser jo det hele. Det gjorde jeg. Jeg har set Chili Claus, og han spiser det. Bum, værsgo. Mange tak. Værsgo. Og så skåler man. Skål. Skål. Det hele skal ind. Kom nu. Kom nu. Det skal det. Kom nu. Tyk. Ja, lige får man lidt julebord imens. Kultura. Du skal blive med tyk. Tyk. Ej, hvor. Hvordan smager den? Jeg smager munden brænder. Alle de der timer i fitness er noget hjælp, de der lige nu. Ja, jeg synes også, man kan se det. Er du det? Ja. Ej, du skal da ikke allerede drikke. Du skal da have hele smagsoplevelsen. Altså, jeg mindes om, at jeg blev lukket til det, og der havde jeg ikke været drikke. Nej. Altså, det kan vi ikke få taget dem her væk. Altså, de kan jo ikke få noget at administrere det. Altså, Fuck, gør alt det her igen. Nu alt det her igen. Det er fucking klam. Ej, ulækkert, mand. Nej, vi sidder. Det var hele ideen i det. Vi sidder. Altså, der er jo ikke noget. Skal jeg? Ej, altså, det bliver vi ikke at om. Du må hjælpe en til. Har vi flere? Nå, okay. Nej, jeg tror også, det vil sige. Det er fandme længe siden, jeg har grædt. Ja, det er... Det er fucking ulækkert, det her. Ej, det så har jeg... Ja, jeg tror bare, vi siger tak herfra. Ja, fuck, det er ulækkert. Hvor ser jeg?